til kongen. Et fattigt barn jeg var, mig ingen kendte. Men i mit hjerte digterflammen brændte. Den drev mig modigt frem i verdens vrimlen. Skøn kun jeg ejede den og Gud i himlen. Til Danmarks konge ledte de min fod. Jeg følte kun, jeg hos sin fader stod. Der gav mit hjerte mod, min tanke vinger, og faderhjertet trygt min sang jeg bringer. Jeg ser ej tronen, hvor jeg knæler ned, men i dit øre, fader kærlighed.